Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er sådan så, at øhm, jeg havde planer om at lave øhm, to videoer, og så slutte det af som det er. Det er sådan så bare Pondus, det det. Det, det, det. Og vi har jo alle sammen været en del af at slå Pondus ihjel. Så shame on you. Shame on you. Så derfor vil jeg godt afslutte den her Pondus-serie. Jeg synes ikke bare, at det skulle være en video, der manglede på min kanal, men mere en afslutning. Så til jer, som sidder herude og savner mit content, og savner, at jeg laver videoer, skriv ned i kommentaren, hvad I godt tænker, tænker jeg at se fremover på kanalen. Ligesom gør op med jer selv, hvis vi skal se vores YouTuber, Mr. Revenas, hvad skal han så levere? Hvad mangler han at levere, der gør indholdet interessant? Øh, og det, der er sådan de flestemning for, det går jeg ind og vurderer, overvejer, og øh, det er så det, jeg laver. For skal jeg være ærlig, øh, det ved jeg ikke rigtig lige PC. Øh, jo, jeg kunne lave mere Minecraft. Øh, jeg har nemlig en sp PC, spiller på en modded server. Øh, min egen modded server, øh, som øh, kun har adgang, når jeg havde adgang til den. Øh, problemet er bare, at den her by, den havde så mange visioner, den havde så mange mål. Og vi kom bare lige videre, mig med, med Mrs. Ravenous, øh, som i dag hedder Blå Sky, øh, mener så sagde i sidste afsnit, øh, vi havde så travlt med, og mange ting vi godt ville, og altså, jeg følte virkelig, at vi ikke rigtig kom nogen vejen, og det, det, det gjorde vi heller ikke, øh, og vi har ikke lavet rigtig noget fælles med Pondus, så ja. Det, det har vi ikke rigtigt. Jeg synes, at, øh, at vi er nået til det punkt, hvor jeg, øh, jeg vil ikke smadre mine ting. Øh, det er ikke mig, der står for serveren med det. var det i starten. Øh, men i og med, at den host, vi har haft, den har ikke uh, kunne levere øh, det, er, som den skulle til start starte med. Øh, så synes jeg ikke rigtigt, at jeg kan gøre noget ved det. Men i dag, der vil jeg tage et kig på alt det, der er sket på serveren. Prøv at finde så mange baser som overhovedet muligt, så I kan se, hvad der er lavet. Men kan vi godt starte med min egen? Jeg øh, kan tage lidt lille smule tilbage i tiden, fordi noget af det første, jeg begik mig ud i, i øh, hvert fald herinde på min del af verden, der øh, kastede jeg mig ud i det her. Uh, jeg byggede en BankVault. Uh, inspireret af Mumbo Jumbo selvfølgelig. Um, og den her, den er jeg stadig glad for. Det er jeg stadig glad for. Og um, det er helt klart et design, jeg nok vil gå med igen på et tidspunkt. Um, den, den, den tager bare rigtig meget, <laughs> uh, når den kører. Så måske noget andet på et tidspunkt. Um, vi. Byggede de her fine øh, boliger. hvis Det skulle have været en by øh, igen. Ambitionerne blev blevet for høje, og der skete ikke så meget. Vi streamede også lidt herfra. I var ikke så begejstrede for at streamede. men øh, igen, det kan være, at tiden, tiden ændrer sig. Øh, vi har også brugt også en masse timer på at lave det her. Øh, på stream, tror jeg, vi brugte to timer på at lave den. Øh, så hvis man var fanget herinde, så var det bare ærgerligt. Det der testroom, det blev jeg faktisk rigtig tilfreds med. Jeg synes, det blev rigtig pænt. Jeg synes, det blev noget, som jeg havde lyst til at stå indenfor. Så øh, ja, altså igen, hvis vi have nogle idéer, så, så tag dem nu. Øh, de er gratis. <laughs> Alle sammen. Wee. Øh, vi fik ikke rigtig lavet sådan noget øh, farme og alt sådan noget. Og jeg tror at egentlig bund og grund, det var, at. Øh, mere fordi at vi ikke rigtig havde lyst Vi lavede en sygekenfarm, vi lavede en fiskefarm Vi lavede også det her drivhus, eller Mrs. Remenas lavede det her pæne drivhus Og øh, igen Stjæl idéerne, hvis I vil bruge dem til noget Vær mere end velkommen til det Vi havde også en masse kaniner På et tidspunkt De blev rykket hernede. og ja, Det, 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 det blev ikke til, til mere end det her øh, Vi lavede det her Øh, igen Vi lavede masser af redstone vildheder Vi øhm, lavede det her, altså det blev jo ikke bare til mere en anden chest room. Og igen, når man bare strip miner, så bliver det det samme. Øhm, så ja, det, det, det var sådan set det jeg fik lavet, og vi så jo sidste afsnit af byggede en havn. Men nu er det tid til at tage et kig på. Jeg synes vi skal tage til spawn først tænker jeg vil være mest øh, berettiget af, vi gjorde. Øhm, mest fordi, at jeg synes ikke. Øh, jeg synes faktisk, det var det eneste, som vi, der, der nåede. Og igen, jeg nåede heller ikke at lave en. Øh, en butik, som jeg godt ville. Øh, jeg var simpelthen ikke kold cool nok. Igen. Jeg havde. Jeg var nok kørt ned i det, før vi overhovedet startede, synes jeg. Ja, øh, yeah. men der skete en del. Der blev lavet en raket, der blev lavet noget juletræ, der blev lavet noget shops af uh, diverse skyggearter. Uh, kan vi se stille os her. Der blev lavet en del noget restaurant og noget andet, nogle mindingbøger og... Altså, der er blevet lavet rigtig mange ting herinde. Uh, faktisk så mange ting, som man tænker, wow. Trending, hun jo med at bygge her. Uh, og det blev faktisk rigtig godt. Jeg øh, synes i hvert fald, hun gjorde øh, sit. Øh, og vi var jo alle sammen rigtig dygtige til ikke at være så aktive, øh, som vi kunne have været. Det ved jeg faktisk jeg er ikke, hvem der med Bo her. Hvis I kan huske det, måske det Beduna med alle de pandaer, det kan være. Panda-Beduna, I don't know. Øh, det kunne godt en Bedunas, men i hvert fald. Øh, inspirerende og, og fedt at se øh, de kære Pontus medlemmer, <coughs> hvad de har lavet i sin tid. Lad os så videre til næste sted. Vi kan starte med at tage til Køne, Bemse og Isko og Grip. Øhm, det var så Beduna, kan vi se her. Fra, øh, fra Beduna virker ikke tag, tag stien fra Spawn i stedet. Så det var Beduna, vi fandt. Øh, Kønne og Bimse. De valgte at bygge sammen, øh, åbenbart. <laughs> og øh, det var ikke, det var vel det, de nåede, tror jeg. De var nok ikke ind så længe, tror jeg. Øhm, um, ja. Det ligner ikke som om, at de nåede meget, måske nåede de helt vildt meget indenfor. Ja, ja, fisker. Ah, okay. Um, bug Der har nok været masser af kofarm og alt sådan noget. Ja, ja, der, der var lidt af hvert. Uh, det, var, det var det, de åbenbart nåede uh, noget af det jo, inden uh, de ikke synes, det var spændende nok. Um, det som jeg primært sag, synes, der var mega fedt i sæson 1, det var, at jeg havde noget, jeg tog mig, jeg tog mig, mig til noget, Uh, at lave, i forhold til, uh, uh, at hele serveren kunne blive inddraget i det. Jeg spurgte, hvad folks yndlingsfarver var, og jeg byggede sådan set det. Jeg prankede folk, og havde det helt vildt sjovt over det. Uh, det er Mr. V-Man. Ja, ja, det er det, man. <laughs> man er ikke i tvivl. Uh, jeg har godt set lidt fra hans stream, øh, at han har bygget den her. Det er meget det er meget, meget, nice lavet. Øh, men, men igen, jeg lavede jo noget, som interesserede nogle af Pontus-medlemmerne, og gjorde også, at de havde et eller andet at vise. Øh, ja. Det var egentlig meget fedt. Øh, jeg synes, at vi, vi, vi havde meget spændende projekter. Jeg synes ikke, at den her sæson har været særlig spændende. Øh, heller ikke content Jeg var heller ikke med til starten, så det gjorde også, at at det ikke var så spændende for mig at lave noget. Au. Au. Jeg ender med at dø en dag. <laughs> um, det gjorde også, at for mig var det her ikke så spændende til at starte med. Så har vi nogle, noget mere ved, men han har lavet. Han har også været glad for de her spændende ting. Øh... Uh, Hvile fred, Monique. No! Åh... Oh så so trist. Uh, jeg ved i hvert fald, at v man han lavet alt det her, design med en masse hunde og, og flere hunde og, og, flere hunde. Ah, smart. Ja, yeah. yeah. altså, jeg synes da, at det primære, som vi man har nået, at, at er der, er meget fedt. Altså helt klart. Og øhm, men det er vi frem til. Det er, at hvis jeg skulle starte en ny sæson øh, med nogle andre YouTuber, så tror jeg ikke, at øh, det bliver lige forløbet. Øh, der er jo også nogle andre YouTuber i øjeblikket, som laver... Var det Gipsportal? Det kan jeg egentlig godt være. Øh, så tror jeg ikke, at det bliver lige pt. Jeg synes, at øh, jeg kørte død i Minecraft. Øh, hvis man kan sige det sådan. Jeg synes, ikke, jeg, jeg synes Minecraft er et fedt spil. Jeg synes også det er et, et spil jeg virkelig sætter pris på. Men jeg synes også at det er et spil som tager meget tid. Og jeg skal være der ærlig, siden jeg blev udlært som VVS'er. Øh, så er tid bare ikke en ting jeg har haft. Det, det er det ikke. Jeg troede faktisk jeg ville have mere energi. Det er til forresten grips base. Øhm, um, og det, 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 jeg havde bare ikke mere at lave. <laughs> uh, og det er jo igen. Det er jo, det er jo, det er jo sådan tingene fungerer. Og det svært. Ja. Jeg synes vi skal ikke. selvom grib ikke med. Selvom ja, det er det bare gribsbase. Så synes jeg at vi skal rode ved nogle ting. Det kan være at han kommer ind og siger hej. <laughs> øhm, men jeg synes i hvert fald at øhm, Jeg gik død i det Meget meget død i det øh, Især efter sæsonen Sidste sæson af Pondus Sluttede som den gjorde At øh, søveren bare blev lukket øh, Vi fik ikke nogen advarsel Og det var lidt det der gjorde det øh, For mig øh, Og da jeg mistede miste Interessen så mistede jeg sådan set også tiden øh, Og da den nye sæson tænkte åh nu er det id og bank med tid så var det ikke sådan, jeg havde det. Øhm ja, så, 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 så jeg synes, Pondus er fedt, og at det er et fedt koncept, og jeg er stadig utrolig glad for, at jeg fik lov til at være en del af det. Øh, jeg mistede bare... Der er ikke nogen, der bor den her vej, eller hvad? Muminet og den mand hjælp. Øh, jeg synes i hvert fald bare, at jeg nåede til et punkt i en del af at dele, ja, det, det er noget til, at øhm, jeg bliver træt af det. Og jeg håber selvfølgelig ikke, at det, det er jo ikke slut. Altså, jeg, jeg, bare fordi jeg ikke har uploadet i et stykke tid, så skal det da ikke betyde, at der ikke er mere Mr. Breveners. Fordi jeg vil stadig lave YouTube. Jeg ved bare lige pt. ikke, hvad jeg skal foretage mig. Øhm, og. Og så kan. Øhm, det er jo så her, I kommer ind i billedet, jo. Um, fordi... For jeg synes da, helt klart, at um, Jeg er nået til et punkt, jeg godt vil YouTube, um, på, på en plan, hvor jeg selv kan følge med, og det kræver, at jeg, jeg ved, hvad jeg skal lave, hvorfor jeg skal lave det, og alt nogle ting. Og det er også derfor, at hvis I har skrevet til mig på mail, og jeg ikke har svaret, øhm... Um, så er det ikke noget offensivt. Nå, det kan Mummy. Nå, okay, det er Mummy. Øhm... det er der blevet øh... noget vildt det her. Med noget rutsjebane og en lille fødselspark. Meget kreativt. Det er meget pænt. Øh, til at se, øh... Ja, yeah, det er sgu meget lækkert. Undskyld, undskyld, undskyld sprog. Så, så, så det, som jeg egentlig mangler for, at jeg kan lave det, jeg godt vil, det er motivation for det første. Det er jo en, en vigtig ting. Og altså, hvis jeg skal lave noget for jer øh, derude, øh, så skal det ikke bare være, jamen hvis du får 500 kroner, så kan, laver du lige 5 videoer for os, ikke? Det, det er jo sådan, når, når man laver sådan noget her... Øh, på YouTube. Så jeg går ind og vurderer, hvad kan jeg tilbyde, og hvad vil I få ud af det. Og jeg synes ikke, og det er en ordfens, jeg forstår godt, at man vil promovere sin, sin, sin server og alt sådan noget. Men jeg er ikke den rette mere. Det var jeg måske før i tiden, eller det ved jeg ikke, om jeg har været igen. Jeg er typen, der har siddet fast et par gange på YouTube. Øh, og det har påvirket mig. Det har det da. Det, der har mig i en provokerende grad. Øh, der gjorde, at jeg måske ikke følte, at det content, jeg leverede, eller jeg, det, jeg kom med, var godt nok. Og så kan de godt være, at jeg siger det ud. Men Remenas, det, det er jo løgn. Du har noget godt, ind, godt indhold. ja, øh, Men den feedback, jeg har søgt, har jeg ikke fået. Og og det er måske derfor, at jeg er nok blevet slået ud af det så mange gange. Øh, så hvis øh, du ikke allerede har gjort det, må du meget, meget godt smide et like. Hvis du godt kunne lide den her video, må du godt smide et kommentar. Og skriv lige, husk nu at skrive nede, nede under, hvad øh, du, ja, du godt kunne tænke dig at se fra min side af. Øh, og så vil jeg da gøre mit for at være aktiv igen. Øh, yes, der er mandhjælp. Øh, jeg, jeg snakker bare og videre, så kan I selvfølgelig kigge det som igen, der holdt mig i gang, det var nok det der, de høje visninger, min første sæson af Pondus var episk, altså, ikke en video, der var under 500 visninger, hvad jeg kan huske, det kan godt være, der er en eller, en eller en to, men der var, der var, jeg lavede i hvert fald mange videoer, og der de leverede, de, måske også fordi, at jeg, jeg nævnte nogle navne, og, og jeg gjorde nogle ting, og, og sådan nogle ting. men jeg, jeg gjorde nok det rigtige, vil nogen sige, og, og jeg synes der er. Det var mega sjovt, det var mega fedt, og vi lavede pondoseventer, og vi snakkede meget sammen, vi havde det sjovt. Og det var jo det, som Pondus godt ville opnå med det her, det var, at vi fik et større fællesskab. Det brændte så selvfølgelig ud, det var det her. Men det, det synes jeg bare ikke, at vi har haft. Uh. Hallo, DME, hvordan kommer... Den her vej selvfølgelig. Der var fire sider, jeg valgte alle tre forkert. Så det er vi nået jo til det punkt, hvor at der er de pludselig fik visninger mere, hvad mindre jeg lavede prisen eller Pondus, så miste jeg lysten til at lave YouTube, fordi jeg følte ikke at, at, at det indhold jeg lavede skulle det tørme hvor mange visninger jeg skulle have. Og det er jo sådan man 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 bedriver af to ting på YouTube. Ja, der kan, være, der kan være mange årsager. Ikke? Øh, men jeg bedrevede, jeg drevet af visninger. Det gjorde jeg. Visningstallet. Og likes. Det var det, som drev mig. Øh, nogle er det penge, hvis man lever af det. Hvis øh, næste video ikke giver øh, 50 dollars, jamen, så øh, var det en dårlig video. Hvis den her video gav 100 dollars, var det en fantastisk video. Også selvom det indhold måske ikke var det, som man søgte. Øh, så igen. Øh, så, så, så jeg nåede til det punkt, hvor at øh, jeg får i de visninger, jeg godt vil have. Og. Ja, ja, så er det øh, men, men nok om det er al nok alt om det, det, som vi ikke skal snakke om mere. Øh, jeg tror faktisk også, at jeg har været alt igennem, der er tilbage på serveren. Øh, har i hvert fald set det hele. Vi kan lige se det hele op fra. Uh, der var lige noget mere her, kan jeg se. Uh, noget farme, halløj. Spændende. Men i hvert fald, jeg fik vist jer det hele. Jeg håber at uh, I har nyt sæsonen af Pondus. Både den her og sidste. Uh, måske kommer der Pondus en dag igen, når alle er med på den og alle har lyst. Og alle har fået hype for Minecraft igen. Uh, og føler at det er det rigtige vi gør uh, Jeg synes i hvert fald at uh, Jeg skal bruge noget tid Igen Hvis uh, I, I, I godt kunne tænke jer At se noget andet end Minecraft Eller bare se Minecraft Men se mig lave noget Besøg nogle server, spille på nogle server Se, det her det hvor på tide du spiller på den her server Det her det er på tide du spiller på den her server Jamen så må I da meget gerne skrive det Eller vi skal lave How to Build Challenge eller, eller Build Challenge. Jeg bygger noget, og, eller I skriver noget, jeg skal bygge, og så prøver jeg at bygge det i en kreativ verden. Jeg er frisk på det hele. Jeg er typen, der godt kan de udfordringer. Og øhm, jeg vil rigtig gerne prøve mig frem, øh, og simpelthen jeg kan finde knisten på YouTube. Og jeg er nødt til at sige til at I er min gnist folks. I er min gnist på YouTube. Øh, så uden jer, er der jo ikke nogen mig. Så jeg vil gerne sige tusind tak for at se den her dejlige video. Den er det længere, den plejer, har været på det seneste. Og det håber jeg selvfølgelig, I er helt okay med. Jeg øh, vil gerne sige tusind tak for den her Pondus-sæson. og tak for dette, denne omgang. Kan I have det rigtig godt, indtil næste gang vi ses. Hej hej.